Det er det værste, og vi må starte med en trøje, som vi ikke har, fordi den er simpelthen så ny, at vi ikke har, nemlig Tinkoffs La Dacia. Ja, det er jo den værste af dem alle. Ja, hvorfor? Den er så hæslig, den er grim, det er dårlig smag, den er blandet af alt muligt tegnsprog, som ikke giver mening sammen. Altså det der store emblem er midt i den som en medalje. Hvad er det for noget? Det er dårlig smag. Orica-trøjen, det er faktisk heller ikke den helt nye udgave, fordi de lige har fået en ny sponsor. Den er også grim. Den duer ikke til noget. Den er grim, og det er den nye også, og det kan jeg simpelthen ikke forstå, at en mand med så meget smag som Brian Nygaard, han kan tillade. Ja, han har ikke haft indflydelse på det, det kan man jo se. Men altså, han ved noget om, han har god smag, virkelig god smag. Og han burde lægge forbud ned mod de trøjer, de kommer. Brian, hører du med derhjemme? Den sidste trøje, vi skal forbi her. Også en trøje, jeg ved, du ikke bryder dig om. Den er hæslig. Den er jo hæslig. Den er fantastisk hæslig. Det er jo, altså, det der emblem, det er simpelthen så grimt som noget. Det synes jeg, det er. Og det er en rød trøje, men den anden der, Lotto, viser hvad man kan lave med rød, som er en pragtfuld farve at have i feltet. Men den her, den dur bare ikke. Den er grim.